Hej alle sammen, og velkommen tilbage til anmeldelsen af Super Smash Bros. Brawl. Og her skal vi så i gang med at komme videre med selve historien, så kan I se, hvad den handler om sådan helt præcist. Selvfølgelig ser jeg ikke slutningen, så der bliver ingen spoiler her. Og det er så den første boss, man møder. Det er så, hvad der sker ved sidst. Jepsen. Og selvfølgelig spiller man pit nu.
så der, det var en mushroom, så selvfølgelig blev man stor af det. Derfor fortsætter historien så med, at de andre karakterer kommer, og så finder de ud af, at der kommer sådan en ondskab med, at der kommer nogle sorte huller. Og det gør så, at de andre karakterer, så møder vi de andre karakterer, og derfor vil så ikke lige så vil jeg helst ikke lige fortælle, hvem der står bag det hele, så det kan I selv prøve så at se. Nu vil vi gerne vise jer over ved stadionet, og her består den af nogle flere dele, og en af dem er home run contest, hvor det så gælder om at slå sandstikken så langt som muligt. Ready, go! Og så bare med at skrue løs. Og så tage baseballbanen og så fyre den afsted. Så sådan er det sådan, det gælder om. Og det er faktisk meget sjovt det her. Fordi det plejer man aldrig at se i Smash Brothers spillene. Det her, det er Super Smash Bros. Brawl, det består af nogle forskellige karakterer. For eksempel Mario, Donkey Kong, Link, Samus. Alle sammen fra Nintendos spil. Så det er sådan her, det fungerer. Og det helt specielle ved det her spil, det er, at der er Sonic med. Sonic, han er med i spillet. Og det er jo sådan noget, man ikke ser hver dag. Så det er faktisk virkelig fedt, han er kommet. Det er sådan vist mest solo mode det her. Og Vault, det er der hvor man kan få de forskellige ting til f.eks. stickers, klistermærker eller trophies, trofæer. Og her kan man så også bygge sin egen bane på forskellige måder. Og så kan man også spille nogle gamle spil, f.eks. Ice Climber og Donkey Kong Legend of Zelda, det første spil. Så sådan her det fungerer. Og challenges, det er hvor det gælder om at udføre nogle forskellige opgaver. For eksempel her, clear targets match level 4 with all characters. Altså at slå, at være færdig med target smash i level 4 med alle karakterer. Så får man åbner med den her. Og så kan det også være for eksempel musik, man åbner her. Det er sådan her, det fungerer. Altså, så kan man også åbne nogle musik og forskellige slags. Og som I kan se, så er alle sammen ikke åbnet jo. Og det kan godt tage noget tid, så bare fordi man har gennemført solo mode eller adventure mode, så er det ikke ens betydning med, at man er helt færdig endnu. Så det var vist det. Så ja, jeg håber, I kunne lide den her film, den her anmeldelse. Og ja, jeg vil gerne sige, at dem, der godt kan lide de gamle Nintendo-spil, f.eks. Mario eller Pokémon eller sådan noget, så burde det være virkelig fedt for jer at spille. Men hvis det er sådan nogle first-person shooter-spil, f.eks. Medal of Honor eller andre skudspil, så vil det her så ikke lige, tror jeg, være fair for jer, fordi det er sådan noget med man spiller sådan mest sammen med venner og sådan noget. Man kan også spille det alene. Jeg synes, det er meget holdbart, fordi at jeg er ikke færdig med spillet endnu, og det tager ikke sådan lige 2 uger eller sådan noget at blive færdig med, så det er godt til noget tid at blive færdig med. Men jeg vil gerne give den i hvert fald 9 ud af 10. Nej, faktisk 10 ud af 10 vil jeg gerne give den, fordi den er... Det er det nyeste, synes jeg. Altså, det er noget, man er must. Det er sådan noget, man må spille. Uanset om man hader at spille overhovedet. Altså, det er sådan noget, ja, I skal bare prøve det. Så håber jeg i hvert fald, I kan lide det. Ja, det var så det for i dag. Jeg håber, I kunne lide videoen her. Det er min første gang, så
tage lidt roligt med kommentarerne. Men hvis I har ris eller ros, eller bare en almindelig kommentar, I vil give mig, så husk at lave en kommentar dernede, eller gå ind på snud.dk/forum, og lav en bruger derinde, og så kan du chatte med derinde med os andre. Så, hej hej.